Hej og velkommen til. Jeg hedder Pia. Og det er mig, der har Pals Grab. Jeg skal lige have fundet os inde i. Vi er lige der. Yes, og der er lyd på. Fantastisk. Der er ikke et øje, der er tørt her. Sådan der. Nå, men sidst der fik vi lavet lidt af hver her. Vi fik lavet det her. Og det her. Og gjort det her færdigt. Og her. Så i dag skal vi lige have lavet lidt her på. Jeg tænker også måske, at vi lige skulle tage en blomst her. Det kan man altid bruge. Blomster er altid godt. Jeg tænker, man lige kan tage herop. Sådan her. Og ellers har jeg tænkt mig at i den næstsidste film, jeg laver, der gennemgår jeg den hele, og så laver jeg de der små ting, der skal lige laves. Når det så er gjort, så laver jeg en flip through på engelsk. Det vil sige, at man lige kigger den igennem. Jeg filmer imens jeg bladrer igennem. Ja, men det gør jeg så på engelsk. Fordi I har jo set det hele, hvordan det er blevet lavet på dansk, så dem, der er ikke dansktalende, skal også lige have en chance. Og jeg skal selvfølgelig fortælle, at det er Louise Heinzel. Sådan her, og læg bare et ikke et O på, men U-I-S-E. Win, og det er en digital kit, jeg har brugt. Og det der hedder Christmas Eve. Så ja. Lad os se, vi havde ikke noget bagpå her, så vi tager den der op. Sådan her. Og så skal vi lige have fundet noget, der matcher dertil. Og jeg tænker, ja, det kunne man indtaget godt. Næsten bare være der. Jeg prøver lige at klippe udenom her, hvis jeg kan det. Det er ikke sikkert. Jeg beklager, hvis jeg ikke lige kommer ind for skærmen her. Sådan der. Den der kan jo så sidde hernede. Og så kommer den anden lomme lidt højere op her. Sådan der. Det sker op med en pyt med der. Kommer lommen derop til, og så den kommer ned under her. Yes. Det er da sådan, vi laver den. Og det er noget papir, jeg har fået heller. Sådan der. Og så kan vi putte en engel. Kan vi putte en engel på her. Den der ned i her. Den kommer til at se sådan her. Og så den her heroppe bag i snowman. Det gør vi. Yes. Så skal vi lige bare have lavet selve lommen her. Sådan her. Så tager vi min bog her. Vender den lige op. Det er godt nok lige, at den går fast her. Eller, vi tager bare den her så. Hvis vi nu starter med at klister den her på heroppe for oven. Så tager vi så bare vores limstift.
op her til. Sådan der. Sådan. Og så bukker vi den lige rundt her. Det blev godt nok skæmt bukket her. Sådan der. Kan vi se. Går vi op her. Vi skal lige have limet dem her sammen. Og den her side også. Sådan der. Sådan der. Nu skal vi have puttet den her på. Skal vi se. Den skal jo være lidt højere oppe. Det er godt nok sat meget skiv på den her. Jeg må prøve mig frem her. Hvis jeg nu putter lim på her måske, det hjælper nok lidt. Sådan der. Kan vi lige sætte det sidste af her. Sådan der. Sådan. Og så klipper vi lige til herop. Så det ikke ser for skævt ud, ikke? Det går jo ikke. Og så tager vi lige og sværter kanterne her. Så ses det heller ikke så tydeligt, at det er sat skævt på. Det er kun sådan nogle perfektionister, der kan se det. Eller dem, der har OCD. De kan også. Jeg har en snært OCD, men langt fra udbredt. Eller hvad det hedder. Det er ikke noget i forhold til mange andre, i hvert fald, skal jeg lige så sige. Sådan der. Og vi skal også lige have sværtet vores tags. Og vi kan lige sige farvel til den her. Og der var lige noget med noget nodeværk. Lad os se, om vi kan bruge det på et eller andet tidspunkt. Jeg har godt nok zoomet meget ind i dag, kan jeg se. Jeg har helt glemt at zoome ud. Jeg undskylder meget, hvis det er, I ikke har set det meste af det, jeg har lavet her. Jeg zoomer lige helt ud. Jeg håber, I så, hvordan jeg lavede den her. Og ellers må jeg lige sige til, så skal jeg prøve at se, om jeg kan lave en til.
på et andet tidspunkt. Nå, så skal vi lige have lige med siden der. Så gør vi bare ud i siden her. Og også på den der op. Sådan der. Og så tager vi den op her. Sådan. Ja. Den blev nu meget sød. Og så tager vi vores business ved. Og teksten er alt for rød. Så må vi lige have klippet noget af. Lad os se, om det vil komme ned i. Jeg tror bare, jeg nøjes med at putte den ene i her. Og så limer jeg den fast på, og så putter jeg den her i siden her. Det tror jeg, jeg gør. Og så kan man altså lige poppe en lille klips på, hvis man havde lyst til det. Der. Men det gider jeg ikke her. Oh ja. Nå, men så limer vi på her. Vi sætter den helt ud til her. Holder vi lige godt fast her. Putter den her ind bagved her. Sådan der. Sådan. Vi går videre til det næste. Der vil jeg ikke rigtig lave noget, men vi skal have lavet sådan en her. Den ser jeg godt nok sådan her ud her, men jeg gør det kun til to. Så, vi tager... Hvad tager vi? Skal vi tage det her igen? Vi ser, om jeg har nok her i. Nej. Vi kan lave det som med vellum. Det tror jeg faktisk ville være rigtig fedt. Det gør vi simpelthen. Så tager vi lige skæremaskinen her. Og nu skal vi være sikre på, at de kan komme ned i vores lommer. Og det kunne de godt her. Så jeg tænker bare, at vi tager samme bredde som den her. Og den er 6,5. Så vi siger 6,5. Der falser vi lige. Og pas på med at trykke for hårdt ned. Det fik jeg lige gjort her, kunne jeg høre. Og så sætter vi den her op til 6,5. Der. Og der skærer vi. Sådan der. Og så bukker vi den her. Nej, det gør vi ikke. Det var helt forkert, det her. Bop, vi tager bare et nyt ark. Ingen problemer. Vi tager et nyt ark. Hvor kan jeg høre alt mit billum, jeg lige har taget frem. Jeg er lige i gang med at finde noget vellum. Med pergamentpapir eller pergamentpapir.
Ja, barn har mange navne. Jeg havde ellers lige fundet en helt ny pose frem. Men nu kan jeg ikke finde den. Nu tager jeg bare en til en ny pose. Der er et par stykker der. Og så siger vi 14 cm. Det skal den skæres. Her, 14. Nu skal jeg lige huske, fordi der er jo 1, 2, der er 3 styks. Det vil sige, vi har bukket den ind mod. Vi har bare begyndt op her. Ja. Vi tager den lige på 14 her og skærer. Sådan der. Og så her. Skærer vi her. På 10. Vi falser på 10. Og skærer på 20. Sådan der. Vi bukker den her. Og så skal vi lige have falset her. Det var på 14. Så vi skal false på 7. Sådan der. Her. Hvis vi nu tager den her og starter med lige at lime siderne her. Men jeg håber, jeg kan bruge mit bobinalim. Jeg kommer slet ikke noget ud af. Godt gået. Vi prøver igen. Jo, det kommer det. Meget forsigtigt ud i den ene side. Og så op på den anden side her. Sådan der. Jeg fjerner lige dem der deroppe. Bukker den ned. Lige mig stille og roligt ud siden her. Sådan så farven den forsvinder. Sådan der. Så bukker vi den her. Så godt vi kan. Undskyld, jeg lige kom lidt ud af skærmen igen. Sådan der. Sådan. Vi skulle ikke have gjort det her endnu. Vi skal lige have bukket den her ned, jo. Vi skal lige falde sig.
Så når den ser sådan her ud her, så skal vi have falset den her her. Har vi ret? Vi gør det selvfølgelig den anden vej, den her vej. Så den første her, der falser vi bare ned heroppe fra og ned af her. Der. Og der cirka. Vi kan lige trykke på hårdt nu. Den bukker vi ind her. Ja, vi kan også bare skære den op i stedet for. Måske bedre. Det bliver bedre. Sådan der. Og så er det den her ende, der skal skæres op. Også fra midten af her. Og det kan komme ind der. Sådan der. Så har vi to her. Og så kunne vi have en ekstra her. Eller herude. Jeg tror, vi tager den herude, så vi skal bare have limet herop. Okay. Så vi siger, at vi har bukningen her. Vi har skåret ned her, vi har skåret ned her. Og så har vi de her to flapper her. Det vi gør, det er, at vi limer den lille kant her til den her. Sådan der. Så limer vi den, den store kant til den anden. Sådan der. Og så limer vi den her kant herude. Her. Sådan der. Så. Yes. Og så skal vi bare have lige med den der på. Men jeg synes lige, vi skal have et andet på her først. Jeg tror lige, vi prøver lige at klippe den her ud. Jeg skal finde min lille saks her. Smider så den her kagemand her. Med små knapper på. Så er der en juleanis på. Og så er der kanel. Sådan der. Det kan vi godt have der. Men jeg tænker, uden at prale, så tænker jeg lidt. Hvad nu, hvis der vi putter sådan noget her indenunder? Vil det være pænt, faktisk? Lad os prøve. Vi kan ikke andet end sige, det gider vi ikke. Alt derinde, end der til. Og så den her heroppe. Og det kan man altså godt gøre. Så det jeg gør, det er, at jeg lige giver det noget lim her. Sådan der. Bare lige lægger det her på. Bare sådan. Så kan jeg altid klippe det til. Så den her. Jeg ved faktisk ikke, om den her lim her er god til det. Jeg ved, at min bogbinderlim, den vil gerne, hvis den fungerede ordentligt. Sådan der. Upti. Putte lige min nål ned i her. Sådan der. Okay, med den her. Sådan. Og til her, sådan der. Så.
ser meget sjov ud. Så jeg tager noget her. Og jeg tager noget her. Eller måske omvendt. Den lyserøde her. Og den grønne her. Sådan der. Jeg har ikke fået limet på den her, kan jeg se. Så limer vi lige her. Sådan der. Sådan der. Så. Yes, baby. Skis med godt det her. Så kan jeg godt lægge det væk. Og lad os så lige se. Den vil vi jo gerne have der. Eller skulle vi sætte den herover? Ej, det vil så. Vi sætter den her. Og så skal vi så have her klips væk her. Sådan der. Den skal lige derover. Sådan. Jeg skal lige finde en eller anden lille sjov ting, vi kan putte ind i her. Den her måske. Jo, det kan vi godt. Godt, vi limer lige den her på. Sådan der. Også herop. Sådan der. Sådan. Jeg holder lige lidt. Jeg skal lige lidt af bunden her. Sådan der. For ellers så kunne jeg simpelthen ikke få den ind her. Så nu går den meget, meget bedre ind. Godt, vi skal så lige have sværtet den her. Prøv så med finger. Fyldt med lim nu. Så. Så er jeg også lige på den modsatte side her mere i tilfælde af, at man lige har lyst til at skrive på den. Så ser den også lidt gammel og brugt ud, hvis man kan sige det sådan. Vi kan jo skrive selv. Lad os se her. Vi kan skrive. Kan vi skrive med den her? Jo. Min tus er simpelthen fast. Sådan. Vi skriver her. Dear Santa. Så skriver jeg from Pia. That's me.
Så har vi så lige skrevet, kære julemand, og så bla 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 bla, fra Pia. Så mit lille juleønske herinde skal herind jo, sådan der. Sådan. Man kan også bare proppe noget hvidt karton bagpå, og så selv lige skrive noget, hvis man vil det. Så vi kommer til her, der synes jeg heller ikke, vi skal putte noget på. Undskyld, fordi der har vi pigen her, og vi har nogle flotte blomster og sådan noget, så det vil være der, og vi har hende der. Så har vi taget noget her. Den kan ikke komme ned i der. Den må jeg lige kigge på. Og så har jeg skrevet, at der skal noget blonde på her. Uden at ødelægge mit papir selvfølgelig. Så den kan ikke engang komme ned og ligge mere. Nå, vi tager den her. Lad os se, om vi kan... Ja, den der, det kunne vi. Om vi lige kunne putte det her på. Så tager jeg altså igen min Fabri-Tac. Det var lige lidt... Lim inden. Der er lidt, det går lidt længere ind af. Sådan der. Så putter vi lige det her på her. Sådan der. Okay, det ryger simpelthen op. Så klipper vi det altså bare. Sådan der. Kan vi lige passe på det ikke? Jeg kommer til at klistre på de andre sider her. Det ville være lidt ærgerligt, hvis det lige pludselig blev klistret sammen. Sådan der. Sådan. Og det her, det er igen en Tim Holstein's. Og det var faktisk her. Af det der mærke, det skulle have siddet, men jeg valgte så bare, det skulle sidde på den anden. Undskyld. Ja, jeg kan sammen også blive træt. Jeg tror, vi tager noget af det røde her, og lægger på her. Sådan der. Vi putter det på med det samme. Sådan der. Der kan man altså lige klippe fra og til, og hvad man ellers vil her. Kan vi så ikke putte noget af det her på også? Der er jo noget brunt noget her. Okay, det tager så alt det røde. Nå, det gør vi. Det vil jeg gerne have på. Lige mit Fabri-Tac på her. Sådan der. Og vi tager den her på. Sådan der. Igen. Jeg glemmer altid at tage underlæg på.
skal vi lige passe på, fordi der er jo lim på de her ender her. Så måske skal de bare være med af, eller på, hvad hedder det. Nej. Jeg må lige have klippet af. Sådan der. Min fingre, de er fyldt med lim. Okay, jeg har også lavet et par film i dag. Men for jer vil det være dagen efter, I ser filmene. Jeg ser kun en af gangen, jo. Prøv at se, hvordan jeg kan sidde og pille lige med mine fingre her. Nå, men vi putter den her på os. Så jeg putter bare ned langs her. Samme gør jeg herover. Sådan der. Og min lille killing nyser. Og så putter vi den på her. Sådan der. Sådan. Yes. Og så kan vi putte den nogle af de der tingeltangler i, som hun har. Sådan der. Lad os så lige kigge. Vi fjerner lige det her. Men først tager jeg lige en sort med kaffe. Skål i kaffe. Sådan der. Lad os lige se her. Vi kan jo putte den her på. Nedad her. Bare lige sådan et lille stykke her, måske. Nu har de fjernet i sakken. Sådan der. Og kan vi se, hvor langt det er. Det er så langt her. Sådan der. Og gør vi lige sådan der. Så det bare er inde på midten, og så kan man lige folde den igen. Og så kan vi tage den her på. Her. Det vil se meget godt ud. Der hænger også nogle dutter ned der, så det er jo meget fint. Prøver vi bare med bogbinderlim her. Det burde tørre den her gang. Ja, der er lille Pia, så. Kom ind til mor. Så han ikke kan finde mig, så begynder han at miau. Han kalder på mig. Det er så sødt. Jamen, Pia, så kom. Gå til mor. Sådan der. Godt, så putter vi lige dut på den her. Sådan der. Jeg skal lige nulle min finger her. Jeg lige brugte en vådserviet her. Sådan der. Og så se, den var jo gået lidt i stykker, den her. Den kan faktisk ikke ret meget. Udover at vise, at det er en gammel billet, det her. Så skulle vi ikke putte den ind her? Gør den ned igennem her også. Så står der Santa Claus. Og vi kan putte ikke den der. Vi kan en på os. Der. Og den her. Så kan vi putte den her på. Mary and Bride.
Sådan der. Og så tror jeg ikke, vi putter mere på der. Udover at vi lige putter noget af det der krimskrams her på. Jeg trækker den lige ned her. Og lidt svært. Det er ganske fint der. I altså. Så bliver den bare fin. Nå, lad os se. Der er ikke noget på den her side her, men der propper vi så også lige noget det her på. Så har vi en lomme der. Og det er en lomme, Louise selv har lavet. Sådan. Det ser rigtig godt ud med de der blomster på der faktisk. Synes jeg. Og så kan vi lige prøve at tage de her herover. Sådan der. Ja. Det gør I. Lad os lige se om den her kunne være hernede i. Det kan den faktisk godt. Lige så tager vi ikke den her. Se hvad har vi her. Der har vi ikke noget godt. Fordi den her har jeg nemlig i forvejen. Så den bruger vi bare her. Det er okay. Så har vi vores bogbindelim på. Jeg skal lige sværte kanterne selvfølgelig. Lige sværte kanterne bliver. Og så kan vi lime den på. Og kun lige ude ved kanten. Endelig ikke længere ind, fordi så kan jeg kuverten ikke ligge ned i. Sådan der. Og jeg mener faktisk også, at de der kuverter er inde på inde i min gruppe under kuverter. Eller under albums, der skulle der gerne være noget, hvor der var, der står en kuverter. Og der hører den her til. Jeg putter lige ind på den ene side her. Sådan der. Putter på her. Sådan. Og så putter på herop. Og ned langs kanten. Så. Og her vil jeg så ikke gøre noget, udover at jeg kan bruge den her klips til at lukke med. Så lad os lige se, om vi kan putte nogle af de der små ting med ind i. Og så tænker jeg måske, at vi kunne bruge... Hvor er du kommet, Pjævs? Hej, lille Pjævser. Hej, skat. Der er også noget på det, altså det tror jeg ikke. Jeg tror bare, vi gør sådan her. Sådan der. Åh, lad mig se. Vi kan se.
dem her. Nej, fordi hvis der nu er nogle lommer og sådan noget derovre, det gør vi ikke. Så tager vi heller ikke dem der. Den her kan komme ned i. Den her, den er for lang. Det kan så bukkes. Og knækker den helt. Men det gør heller ikke noget, fordi så kommer det til at ligne sådan lidt gammelt. Sådan der også. Sådan der. Sådan der. En klips på. Sådan. Yes, vi tager næste side der. Yes, yes. Tag lige den der væk. Og lad os se. Vi kunne lige tage nogle af stjernerne herover. Lige nu har vi dem der, så skal det ikke være blomster herover. Så jeg tænker bare, at vi gør sådan her. Fornemt. Nå, lad os så se, hvad jeg har lavet her. Det er altid så spændende. Og ja, det er der, hvor vi lige skal have puttet noget stabilering ind i. Så jeg tænker måske, at vi kan lægge den her ind på her, og så kan vi putte den ind i. Den her er sådan en rund ring, hvor jeg så har lavet en trekant inde i, og så har fundet midten. Sådan der. Og så den der. Og den der kan man jo lave ud af det her tag her. Hvis vi lige skærer noget af det fra her. Sådan der. Og. Og. Så gør vi sådan her. Og så limer vi dem. Det er så smart, så smart, så smart. Jeg lægger lige den der pose væk. Den er vi jo færdige med. Den her kan jeg også godt lægge væk. Så. Så tager vi lige der. Og så tager vi lige limstiften her. Nyser den igen. Bare han ikke har støvallergi, så kan han ikke være her. Vi har masser af støv. Sådan. Nu skal vi have den store saks. Klipper vi lige over her. Skal vi se, så har vi den her. Der er sådan den her som forsiden. Og her, det er cirka midten det her. Cirka. Klipper vi bare op der. Og så tager jeg på det ene hjørne. Op til, og det andet hjørne, op til, sådan, kan se, om de er lige store, det var de helt præcis, åh ja, det kan også være, om det lykkes, åh ja, nå lad os se, så tager vi noget af det her over, vi kan tage noget af det røde her, og putte på heroppe foran, det gør vi med det samme. Frem med lim.
Vi er også snart ved at løbe ud på tiden, kan jeg se. Jeg har 10 minutter endnu. 9 minutter. Sådan der. Det kan godt være der. Sådan. Og vi kan have det her heroppe. Kan vi have en lille sak her? Og en stjerne anis. Og igen anus, men anis. Sådan der, så kan vi godt smide den ud. Ja, det vil se, om vi ikke godt kan putte noget mere på. Jeg holder lidt der. Tænk, hvis vi nu klippede ind i her og op her. Lidt decoupage. Decoupage. Måske slet ikke. Den kan vi putte det op. Så det må jeg lige vise på med det samme. Sådan der. Yes. The jingle all the way. Lad os gøre det. Sådan der. Og så klipper vi lige dem her i. Sådan der. Lige gennem det der klips der. Sådan der. Så skal vi lige have startet det godt til her. Sådan der. Og den kan vi putte den her. Nej, jeg skulle ikke putte den ind på. Jeg skulle klister den på. Lime den på. Så bliver vi nok nødt til at tage noget andet. Lime her. Hvad der bliver så? Og så limer jeg bare på her. Skat. Kom du over til din mor?
Jeg tror, vi springer den her over lige herfra. Og så tror jeg, at vi putter noget mere ind af det, Louise hun har her. Her. Kan vi lige putte en knap på eller to? På hænder måske. Ja, der skal det. Vi har en sort tus her. Sådan her. Så husk at lade være her. Tænker jeg måske, at vi lige skal have lidt på siden her. Vi kan måske tage noget af det grønne her, fordi nu har vi det grønne der. Lad os gøre det. Lad os gøre det. Sådan der. Super. Og så lige et lille hjørne her. Fantastisk. Hvor er det bare godt. Tænk så bare, at så lidt kan gøre en forskel på en side. Jeg synes, det er så imponerende. Jeg tror, jeg tager nogle af de her rundnogen her i stedet for. Sådan der. Sådan der. Yes, og så har vi en lomme her, hvor vi har det her tag, som jeg har lavet. Og der tænker jeg på, at vi kunne bytte dem om den her vej. Og putte posen hernede i stedet for. Hold fuldt godt. Super, så skal vi bare lige have noget ned i her. Sådan der. Så bliver vi nogle af de andre ned i her. Sådan der. Og her. Ja, sådan der. Så putter vi dem her ned i. Sådan der. Og så skal jeg lige have lavet kanter på det. Ja. Det var den der, hvor det bare det var meningen, at vi skulle have sådan, sådan kunne bladre om på den næste side. Men jeg valgte jo at kliste sammen. Det her skulle have været en flap, men jeg synes ikke, det blev så godt. Men sådan her blev det faktisk rigtig godt. Så vi lader det blive der. Nu kører det stærkt, hva'? Og så havde vi den her. Fjerner vi lige den der klips her. Fordi der har vi jo den der, som vi lavede på et andet tidspunkt. Sådan sådan kan flappe her. Så vi putter lim på her.
sådan der. Lommen vender opad, det er rigtig godt. Vi sætter den cirka midt på her. Cirka. Sådan der. Og der kan vi så putte nogle flere af hendes tags ned i. Jeg havde de store her. Her. Sådan der. Yes. Og vi kan putte noget med hendes gæt og brød. De store røde blomster her. Det kunne vi godt, vi kunne putte tre på. Eller lad mig se. Vi også lavet en. Jeg tror, jeg putter blomsten på. Sådan. Så kunne man jo putte en magnet på den der flap der. Sådan så den holder fast nede i. For ellers så kan du også putte noget ind under her, hvis det er det, man vil. Men det er fint sådan der. Vi har den her. Vi kan også godt fjerne den her klips. Så fjerner vi klipser. Og dem der har jeg lavet en del af. Så vi kunne sagtens bruge dem. Men jeg synes bare, at jeg synes, det er synd at bruge den der. Med på måske. Lad os se. Jeg synes ikke, den skal være der. Jeg vil lægge noget her. Hov, så var der ikke sider. Så putter jeg den på. Så putter jeg den simpelthen på. Lige midt i det hele. Sådan der. Og så tror jeg, at jeg gør det, at jeg siger, at den skal limes, og så er den her, her, der. Og den der skal limes. Så må vi se, om det er rigtigt. Det er rigtigt. Vi er gået over en time. Jeg må lige bare putte på et her på her. Sådan der. Så den næste, der laver jeg lige det her færdig her. Og så gennemgår i den og laver den færdig med det, jeg mangler. Jeg kan lige hurtigt putte nogle af mine tags ned i her. Så jeg ved, hvad det var for noget, jeg ville gøre her. Okay, nu har jeg jo limet de her kanter der. Jeg kan bare lige at lade noget af det blive. Og så hernede af. Sådan der. Så lidt rødt her. Sådan der. Der. Og her bag. Sådan der. Så blev vi færdige med den alligevel. Smadrer godt. Vi kan bare lige hurtigt putte en enkelt lille blomst her. Sådan der. Så. Trut. Så bliver vi færdige. Så det næste skridt, det er, at vi gennemgår den, får lavet huller i og propper bånd i,
Og ja. Og se om der mangler et eller andet et eller andet sted. Så det var simpelthen det. Ej, hvor er det fedt. Så nåede vi det alligevel. Sådan der. Hov, nu er den her ligget op i noget grønt. Så skal vi pytte med det. Sådan der. Og vi binder rundt sådan. Og så vil jeg da bare sige, tusind tak for i dag. Tak fordi du kiggede med. Det har været en fornøjelse. Husk, hvis du ikke allerede abonnerer på min kanal, lige her nede under, så kan du trykke der. Og så kan du også trykke på klokken, så får du en besked hver eneste gang, jeg lægger noget op. Og ellers, pas godt på dig selv, og pas på hinanden, for der er ikke andre, der gør det. Hej hej!